Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi lave sådan en lille... hvad ville du helst? Så meget fedt. Og jeg har tingene her. Så. Vil du helst aldrig bevæge dig over 10 km i timen, eller være bundet til et træ i 2 timer hver dag? Jeg tror, at jeg aldrig vil bevæge mig over 10 km i timen. Vil du helst være spærret inde i et koldt sort rum i 3 døgn, du får med at drikke, ikke måtte bruge strømper eller sokker i et år? Jeg tror ikke, jeg må bruge strømper og sokker i et år. Eller det vil måske være lidt koldt mindre. Jeg tror. Ja. Vil du helst ligge i... Jeg skipper lige den her. Godt mærkeligt. Vil du helst kunne styre musikken på alle diskoteker, eller at vandet fra vandhanen altid var præcis den temperatur, du ønskede det? Kunne styre al musikken på alle diskoteker. Ja. Vil du helst undvære internettet, eller undvære familien? Den er svær. Altså, jeg tror undvære internettet. Sådan, det vil også være et rigtig hårdt liv. Vil du helst være bange for bager, eller aldrig kunne slå en sekser med en terning? Aldrig kunne slå en sekser med en terning. Hvor mange er der? Vil du helst vinde en rumrejse til månen, eller vinde muligheden for at møde dit største idol? Idol hedder det. Helt klart vinde muligheden for at møde dit største idol. Og hvis jeg vandt en rumrejse til månen, så ville jeg heller ikke til månen. Og så skal I måske lige vide, hvad er mit største idol der. Det er PewDiePie. Ja, det sagde jeg måske. Hvor lang er den her video til at vide? 2 minutter. Vi har masser af tid. Vil du helst have en tam giraf som kæledyr, eller kunne trylle vand op til cola? Den er nem. Trylle vand op til cola. Altså, tænk på, I er mega tørstige, og I så har fået et glas vand. Men I magter ikke, altså I gider ikke at drikke vand, fordi det er kedeligt. Lige tænke på, hvor fedt det må være. Okay, vil du helst kunne huske alt, eller være verdens hurtigste menneske på 100 meter? Kunne huske alt, tror jeg. Fordi så har man bare mindre, tror jeg. Vil du helst miste et tilfældigt ord i dit ordforråd hver dag, eller kunne tale, eller ikke kunne tale mellem kl. 16 og 17? Hvis det er tilfældigt ord i dit ordforråd hver dag. Vil du helst altid have sure tæer, eller altid have lidt gulerod siddende mellem tænderne? Det er rigtig irriterende at have noget siddende mellem tænderne. Men det er også super klamt der her. Jeg tror altid have sure tæer. Vil du helst gå i lilla shorts, orange sko og en pink trøje i en uge, eller undvære din mobil i en uge? Jeg går i lilla shorts, orange sko og en pink trøje i en uge. Det vil jeg faktisk. Nå, det skal lige siges, at jeg har fået den her inspiration fra en, der hedder Amalie. Hun
Hun ser i hvert fald med, tror jeg. Men jeg har fået idéen for dig, Amalie. Ikke dig, Amalie, fra min klasse, men den anden Amalie, som er stemme. Jeg tror godt, hun ved, hvem det er. Prøv, Amalie, ikke... Amalie, skriv en kommentar nede i kommentaren. Ja. Vil du helst kunne kunne ordbogen uden ad, eller kunne spille alle musikinstrumenter? Kunne spille alle musikinstrumenter. Prøv at tænke på, hvor fedt det må være. Og så hvis man sådan helt vil høre det, så kan man sådan lige lave beat, guitar, og så lige gå op, og så var man det er bare sådan noget. Nå, jeg har sådan en lille, jeg har fået sådan et lille batteri af min farfar, som man bare lige kan sætte op på en telefon, som så er en 4S, fordi den anden gør du. Hvad vil du helst kunne alle sangtekster uden ad, eller aldrig skulle stå i kø? Aldrig skulle stå i kø, tror jeg. Men andet vil også være rimelig fedt. Bare sådan, ej, især til Despacito. Fordi jeg kan den overhovedet ikke. Vil du helst ikke kunne se vokaler, eller ikke kunne se tal? Den er svær. Den er ret svær. Ikke kunne se tal, tror jeg. Vil du helst altid skulle gå baglæns, eller altid skulle se en film baglæns? Jeg ser ikke så mange film, som det tror jeg. Jeg ser bare ikke så mange film, som er YouTube. Jeg lægger lige en film her. Sådan. Shit, har jeg gjort det i 7 minutter? Okay, jeg tror, jeg stopper nu. Tak fordi I så med på den her video. Håber, I smider et like eller subscribe. Og så gå ind og tjekke hende Amalie ud, som måske får en kommentar nede i kommentaren. Hvis du sender en video, så husk at gøre det i hvert fald. Og ellers vil jeg sige tusind tak fordi mine subscribers er så meget. Det betyder så meget for mig. Og hvis I gider at dele den her video, vil det ville være så vildt. Jeg vil blive så glad. Og så husk, hvis I ikke vil undgå en video, så husk at trykke på klokken. Det er ligesom at abonnere. Så bare hej, vi ses en anden gang.